critique. Jeg så en notis som for et par dage siden, jeg kan ikke lige huske, hvornår det var, at der er en gruppe af såkaldte prominente amerikanere, der er kommet ud og kræver en genåbning af flere af de her mordsager, drabsager, som alle sammen blev løst på en meget beklagelig vis i, altså henholdsvis af Kennedy, John F. præsident John F. Kennedy og hans bror Robert Kennedy i 68. Altså præsident i 63 og hans bror i 68, og så Martin Luther King og Malcolm X i 68 også. Mm-hmm. Er det, hvad går det ud på? Er det en del af hele den her dynamik med at få ryddet op i de interne hvad hedder det, systemer, som du snakkede om, altså det her deep state, som vi kalder det? Eller hvad er det? Nej, ja, altså det er jo, der er blandt andet to der er to der fra Kennedy-familien jo, som er med i det. Der er også folk som jeg ikke, Oliver Stone, som jo også er en af dem, som har arbejdet, lavet film om det her med Kennedy-mord og så videre. Altså det alle ved, at Kennedy-mordet og hvad der egentlig foregik, var et cover-up på den mest absurde vis. Og at sandheden aldrig er kommet frem, og det ligesom er en stor betændt byld, som der skal prikkes hul på, og så skal renses. Og de samme med alle de andre, fordi det er en del af samme ting. Det her var, at nogen gik ind og skiftede USA's kurs rimelig dramatisk. Og det er aldrig blevet diskuteret, hvem eller hvad det var. Så jeg tror, der er fra en del af dem her en helt genuin holdning om, at nu må det ske, og nu er det også Martin Luther Kings fødselsdag, og også lidt det her med deep state. Når man så ser på det her, de her folk, jamen så er det ikke nogen sådan bestemt. Altså der er en del af dem, som er totalt anti-Trump, og nogen, der måske er for Trump, og det er slet ikke det. Men det taler ind i en diskussion, som i forvejen er der, hvor vi jo længe har opfordret Trump til at afklassificere alle papirer, der har at gøre med aflytningen af ham og hele den her såkaldte Russiagate. Lad sandheden komme frem. Lad os få det ud i det åbne, hvad der foregår. Eller hvad der er foregået. Og så er der så bare nogle af dem her, der så tror jeg har fundet frem til, at nu er tiden kommet, hvor at det kunne man jo gøre. Man kunne jo så begynde med at gøre det. Vi er helt for det. Altså fordi, som jeg sagde, det her apparat, altså vi har jo en speciel indsigt i det her kvæg, at vi selv blev udsat for det. At det var Robert Mueller, hans første store opgave var at putte LaRouche i fængsel. Det er nøjagtigt det samme apparat, som i dag bliver brugt mod Trump, som dengang blev brugt mod os, og som er blevet brugt mod andre undervejs. Men som også igen har rødder tilbage, helt tilbage i det, der skete dengang med mordet på John F. Kennedy og Robert Kennedy og Malcolm X og Martin Luther King. Så det, jeg tror, der er nogle folk, der siger, lad os se, om vi ikke kunne gøre det her til et tema. Lad os se, om vi ikke kunne få gjort noget med det her. Og selvfølgelig skal det gøres. Selvfølgelig skal det gøres. Altså igen, det er jo ret uhyggeligt, bare hvis man tager noget så nyligt som 11. september. Her havde vi den her frygtelige terrordåd. Det er stadigvæk, har man jo ikke publiceret noget som helst om, hvad det egentlig var, der foregik. Den forklaring, man kom ud med i et par timer efter, i princippet, det er den, vi har været hele tiden. Men alle de her andre ting er aldrig blevet åbent diskuteret. Så kaster man det ind og siger, jamen det er sammensværgelsesteorier. Gud, det er sammensværgelsesteorier, men var der en sammensværgelse? Eller var det bare helt tilfældigt, at de her fire forskellige fly lige fløj ind noget lige på samme tidspunkt? Ej, Gud, der er en sammensværgelse, og en rimelig stor en af slagsen, for at det kunne lade sig gøre. Men det er jo det samme med det her, man havde med mordet på John F. Kennedy og alle de andre. Det, man myrder ikke bare en præsident og slipper godt fra det. Det er en kæmpe operation, at det kan lade sig gøre. Så det vil være rigtig et godt sted at begynde, fordi
den her rådenskab, den sidder meget dybt. Det her, som Seymour Hersh gør, med at begynde at afsløre det her, der foregik under under den gamle Bush, som jo også, skal man huske på, at en af grundene til, han var jo tidligere chef for CIA, som jo så blev gjort til præsident. Noget, som man i tidligere tider heller ikke rigtig ville kunne have forestillet sig kunne ske. Men det er jo det apparat, som stod bag de mord i dengang. Det er jo faktisk det apparat, som tog magten under Bush og også under senere, under Cheney, som for øvrigt var en etableret del af det apparat under Bush, og senere under Obama. Altså, gangsterne har tog magten. Og det kan godt være, at de ikke kontrollerer præsidentembedet lige netop nu, men de kontrollerer kongressen. Fordi kongressen tør ikke lægge sig ud med det. Så der skal renses op, og Trump kan gøre det. Han kan jo gøre alt det her. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke har gjort meget mere af den slags, men jeg går vel ud fra, at de truer ham med et eller andet. Så ved jeg ikke, hvad de truer ham med, som de ikke allerede har gjort. Men der er vel en masse, der er vel noget. Fordi stadigvæk står det bag, kan USA, hvis USA skal begynde at fungere som det var skabt til at være, så skal der renses ud, så skal der renses ud i de efterretningstjenester. Så skal folk bag trammer. Så skal de tidligere chef for CIA, FBI, alle de klapper og så videre, alle de her folk, de skal i fængsel. Fordi det, de har lavet, har været bundkriminelt. Og man har brugt disse efterretningstjenester til at skade USA og den amerikanske befolkning. Og det skal man straffes for. Og hvis man ikke straffer folk for det, hvordan kan nogen sådan have tiltro til noget som helst? Men så jo mere man kunne få ud om alle de her ting, jo bedre, fordi folk vil ikke tro deres egne øjne, når de ser, hvordan tingene egentlig har foregået. Nu er det jo så sådan, at vi er i tider, hvor maskerne begynder at falde. Altså en af de ting, vi har snakket om, som jeg ikke fik snakket så meget om i dag, jamen det er jo den her fortsatte kamp i forbindelse med det her Integrity Initiative, som det kaldes. Den her britiske organisation, det lyder meget fornemt, som blev skabt for Institute for Statecraft. Men bag disse flotte titler, så dækker det sig, at det er dækoperationer for den britiske efterretningstjeneste, som har og disse har fået penge direkte fra Forsvarsministeriet i Storbritannien og andre kilder. Og det, de har været i gang med, det er at bygge et internationalt apparat med sådan nogle såkaldte clusters, kalder de de forskellige lande, til at sprede propaganda, til at sørge for, at folk af offentligheden får de rette meninger, nemlig at Rusland er en stor trussel mod os alle sammen, og at vi derfor skal imødegå denne russiske trussel gennem at støtte NATO og gøre en hel masse ting. Men det, der jo skete, var, at disse institutioner, de blev hacket. Vides ikke af hvem, så kaldt Anonymous. Og som så har lækket papirer fra disse organisationer, som afslører, hvad de egentlig er, som afslører, hvad de har rendt rundt og lavet. Det sidste er, at deres hjemmeside blev taget ned, og så vil de nok komme ud og sige, at det er russerne, der stod bag det, eller et eller andet. Men vi har forberedt, altså vi, Barbara Boyd, som er vores ekspert på det her, hun også, som også har arbejdet tidligere meget med LaRusses retssag og så videre, hun har skrevet 3 udførlige rapporter om alt det her, der er foregået med Russiagate og så videre, hvorfor, hvorledes og hvordan, hvem er det, der har været ude efter Trump, hvad har de gjort, de her netværker, som jo er blevet afdækket i forbindelse med kongreshøringer og andre ting. Og hvor den sidste del går igennem i detaljer, alt det, der nu er kommet frem med Integrity Initiative og så videre og de netværker. Og den rapport, den er vi netop nu i gang. Den her uge har den været dedikeret til, at vi skulle få den ud på Capitol Hill, altså i repræsentanternes hus, i senatet, gå rundt og snakke med folk og dele det her ud. Fordi stadigvæk, altså det er nu helt klart, at Rusland intervenerede i det amerikanske præsidentvalg, det er en total myte, det er totalt fup. Det har de ikke gjort. Men Storbritannien intervenerede big time. Virkelig big time. Inklusive med alt det her, som så blev til rapporten med Christopher Steele. De intervenerede for at forsøge at forhindre
Trump i at blive valgt, og da han blev valgt, så samarbejdede man med venner i de amerikanske efterretningstjenester for at forsøge at skabe noget, som kunne lamme ham, gøre han ikke kunne gennemføre sin politik om at være venner med Rusland, og få ham smidt ud. Og den politik fører man stadigvæk. Og alt, hvad vi har set med de her folk i FBI, i CIA osv., jamen bindeledet i alt det her, det er de britiske netværker. Og det er blevet afdækket, fordi det er det nu. Vi ved nu alt det her findes, og man har simpelthen ikke kunne benægte det. Der var sådan en virkelig patetisk benægtelse fra Daily Telegraph i går, hvor som kommer med, at alle de her ting nu er blevet afdækket. Og det, som Daily Telegraph forsøgte at sige, det er, jamen, der Rusland forsøger at bagvaske Storbritannien i forbindelse med den her Skripal-sag. Fordi der forsøger man at sige, at ham, som var føringsmand for Skripal, altså Skripal var jo en russer, som blev rekrutteret af den britiske eller man fik ham til at hoppe af og sådan noget der. Og ham, der stod for at gøre det, det viste sig, at han havde en LinkedIn-profil, hvor der stod, at han blandt andet også arbejdede for Orbis over i USA. Det Orbis, som jo samarbejdede med det demokratiske parti om at bruge materiale fra Christopher Steele mod Trump. Og som også er MI6-agent, og som jo så også var fyringsofficer for Skripal. Og det, der jo så ligger lige på tungen, og det var det, der folk så det. Det, kløgtige journalister sagde, det er, aha, det forklarer sagen. Fordi Christopher Steele var også en mand, der var involveret med Skripal og ham. Så det her er jo netværket. Det er et og samme netværk, som har kørt det her mod Trump, som også kørt alt det her med Skripal, og som for øvrigt rejser spørgsmålet om alt det her med, at man sagde, at det skulle være Rusland, der myrdede Skripal, som de ikke skulle have nogen interesse i. Jamen, det mest sandsynlige er jo, at britterne selv gjorde det. Måske fordi Skripal ville begynde at sladre om, hvad de havde i gang i, eller who knows. Og så siger Daily Telegraph så, den her linket en profil, det var fake. Det var noget, som russerne havde lavet for at forsøge at hænge det op. Problemet er, at det gjorde de så åbenbart lang tid inden alt det her med Skripal i det hele taget skete. Så hvordan kunne russerne vide, at alt det her med Skripal ville ske på den måde, og det ville blive en stor historie, og de britiske myndigheder, og bla bla bla. Det er ikke godt. Men det viser, at man kan simpelthen ikke rigtig finde et ben at stå på, at det hele bliver afsløret nu, og man er totalt klædt af til skinnet. Og så har man så også et stort angreb på ham her, hvad han hedder. Jeg tror, Craig. Det er i hvert fald... Robert? Nej. Den tidlige ambassadør? Ja. I hvert fald en tidligere britisk ambassadør, som har været aktiv med at gå ud og afsløre en masse ting om den vanvittige politik, man har haft i Syrien, og det ene og det andet, og så videre, og så videre. Og der siger de, så bagvasker de så ham. Ligesom, og det kom han jo ud og siger, han synes selv, det er rimelig chokerende, at det her Integrity Initiative, at det er skatteydernes penge, som er blevet brugt til at blandt andet bagvaske ham og sørge for, og så videre. Men man er desperat. Altså alt, der er mange ting, der sker, som normalt aldrig ville kunne ske, fordi der var tjek på tingene. Man har en kommandogang, man gør tingene, man siger, så gør vi det, hvis det ikke går sådan, så gør det. Og det hele falder fra hinanden, man har slet ikke styr på det. Der er ikke det britiske, altså, og det er jo også en af de ting, altså alt det her med Brexit, jamen, det har jo været, Storbritannien har været centrum for at styre alt det her, men lige nu så har man ingen styr på noget som helst. Og det påvirker jo evnen til at kunne styre verden. Hvis du ikke engang kan styre dit eget land, så bliver det altså svært at styre resten af verden. Så det er interessant, og derfor skal man jo ikke være ked af det, altså det er jo bare fint.
Altså det ville jo så være bedre, hvis de kunne få styr på det i en positiv retning, men stadigvæk, altså og det må jeg jo så tilstå. Det var jo det, jeg tænkte, da jeg hørte, at Trump var blevet valgt til præsident i USA, dagen efter præsidentvalget over. Jeg sagde, wow, super. Ikke fordi jeg kunne lide Trump, men fordi jeg tænkte, så er der godt nok belaget. Men det er bedre, at amerikanerne er i krig med hinanden, frem for at alle vi andre bliver bombarderet af dem med atombomben. Og det, sådan er det jo sådan, også lidt med Storbritannien. Så er der så et niveau, der er langt bedre end det. Det er, hvis vi nu kunne få amerikanerne til at gå med i et samarbejde med Rusland og Kina. Men der er vi ikke endnu. Og selv med Trump, der er vi heller ikke endnu. Altså han har sagt, han vil gøre det her og så videre, men han har jo ikke rigtig leveret varmt. Og igen, det han har leveret, det er skattelettelser til de rige. Men det er altså ikke en ny ting. Det er ikke et brud med det gamle paradigme, vil jeg lige hilse at sige. Og så er han begyndt at trække nogle tropper hjem lige nu. Det er fint. Men så han skal stadigvæk til at levere varen. Og vi skal forsøge at skabe omstændighederne, hvor han kan levere det. Men når det så er sagt, så er det da bedre, at amerikanerne internt slås med hinanden om, hvad der skal ske, frem for at de er enige om at ødelægge resten af verden. Hvad med alt det her, der er ved at ske i Venezuela, hvor man nærmest opfordrer til at vælte regeringen og lave et kup? Det virker også sådan lidt underligt. Det er jo også sådan noget, man beskylder russerne for at blande sig i alt muligt. Nu sidder den amerikanske præsident for eksempel og nærmest opfordrer til et kup. Det er helt klart, at Donald Trump igen er blevet narret til tåbeligheder. Altså lidt ligesom, når han begyndte at bombardere i Syrien, fordi at der er sket kemisk angreb og så videre. Og lige nu, så er den fortælling, man padler til ham, det er, at kineserne og russerne, de er ved at overtage Sydamerika og det ene og det andet fra USA, og nu må man derfor sætte foden ned og sørge for, at de ikke gør det. Altså, der er to hovedflanker på det, som man kører. Det ene, det er, med vis-à-vis Kina, det er, at en række lande i Central- og Sydamerika, de har droppet Taiwan, og så er de skiftet over til Kina. Og det har man ligesom, virkelig harceleret mod i det amerikanske statsapparat, hvis man siger det sådan. Og der er det jo sådan klassisk, det er ikke nødvendigvis Trump, der har sagt alt muligt, og der er mange, der siger meget modstridende ting, men det er en stor ting. Og så kører man så det her nu, hvor man så siger, at Venezuela, som jo længe har været i en krig med USA, kan man sige, med den amerikanske præsident. Det er ikke en ny ting, at der har været siden Chavez og alt det her. Problemet har været, at det selvfølgelig han gjorde, og man efterfølgende har gjort, har ikke været kompetent økonomi. Det har været totalt inkompetent. Men princippet om, at det er USA, som skal vælge, hvem der er præsident i Venezuela, den går selvfølgelig ikke. Så Trump har fået at vide, ja, men det skal du bare gøre. Og Trump han er jo hurtig på aftrækkeren og siger en hel masse ting. Ikke? Og det er tåbeligt, det er ureflekteret. Men det er jo igen, jo mere, altså og det er jo det, man gør. Man kommer med, hver dag er der 100 forskellige vanvittige ting, man kommer med til Trump og forsøger at få ham til at hoppe på, og kan man bare få ham nejet ind i nogen af dem, ikke? Så går det. Altså, man kan også huske det her med Nordkorea. Ikke? Til at begynde med lød det jo også som om, at USA var på vej i krig med Nordkorea. Inden kineserne og russerne og Sydkorea fik sat en anden proces i gang. Og det er Trump i en nødskal. Det er ikke Trumps idé. Det er nogle tåbeligheder, som kommer af folk, fra folkene, fra vicepræsidenten, fra også Pompeo, udenrigsminister og så videre. Og der vil jeg jo så sige, altså folk siger jo, at det er okay, at man ikke selv ved alting. En kløgtig forretning, altså en god leder, er ikke nødvendigvis en, der ved alting, men det er en, der er i stand til at hente folk ind, som kan hjælpe ham med det, han ikke er god til. Det er rigtigt. Det er bare ikke Donald Trump. Altså, hvis man ser på de folk, han udnævner, så har han jo
Det er helt utroligt, hvor fantastisk han er til at udnævne dårlige folk. Altså, og det er derfor, de holder så kort tid. Det er fordi, han vælger folk, som ikke vil arbejde for hans politik, men gør det modsatte. Bolton er jo, John Bolton er jo stadigvæk derinde. Og det her er jo en genoplivning. Altså, det er også meget mærkeligt. På den ene side har vi Trump, som står og siger det her med, at det vil være fint, hvis Rusland og Iran og Tyrkiet tager sig af problemerne i Syrien, ikke? Samtidig har du jo også en Trump, som så fortsætter med at bygge atomvåben i stor stil, som vil trække USA ud af INF-aftalen, altså om mellemdistance atommissiler. Rimelig dramatiske ting, som siger nu, det her, man kan sige det her med missilforsvar, vi kan sige, hvis det er SDE, Strategic Defense of Earth, er det fint, men det kan jo også bare bruges til at sige, at vi skal have et forsvar, så vi kan skyde de russiske missiler ned, så vi har over her dømme på jorden. Så meget af det, han laver, er rigtig dårligt, og det er ikke hans opfindelse, men det er, at han går med på alt det, som ligger ligesom i systemet. Og det her med Venezuela, altså, det er jo ikke noget, der er noget nyt. Og så det, at Argentina og Brasilien går med ind og støtter det, jamen, hvad var det lige, der skete i Argentina? Jamen, det var, at Wall Street's mand blev valgt til præsident dernede, og siden har kørt Argentina totalt bankerot. En total katastrofe. Og så er der lige Brasilien. Hvad var det, man gjorde der? Nå jo, man afsatte Dilma Rousseff i sådan et kup, for at forhindre, at befolkningen ville stemme på til valget, kunne blive valgt. Og så har man så kunne køre sådan en anden proces, og så har man så en stærk indflydelse, vil jeg kalde det. Så det er... Altså igen, der hvor at Kina og Rusland har taget tøjlerne, der går tingene fremad. Der hvor at de ikke har haft mulighed for det, og hvor at det, den vestlige verden stadigvæk kan få lov til at styre ting, at så er det noget rigtig, rigtig rod. Så er spørgsmålet så, og det er jo så selvfølgelig, at lige nu, altså der har jo været en proces. Altså vi har jo længe snakket om Belt og Vej-initiativet. Vi har længe snakket om, hvad Kina har gang i. Vi har længe snakket om BRICS. Og så virkede det som om, at resten af den vestlige verden ikke rigtig fattede, hvad der foregik. Så lige pludselig havde man her for et par måneder siden den store opvågning i USA, med store artikler i den britiske og den amerikanske presse om, at vi fejltolkede Kina. Hvor man pludselig fandt, altså, det, og det man direkte skrev, det var, at man sagde, at vi gik ud fra, at når Kina fik økonomisk vækst og udvikling, så på et eller andet tidspunkt, så ville de blive ligesom os. Så vil de kopiere vores værdier. Men vi tog fejl. De har ikke tænkt sig at kopiere vores værdier. De har ikke tænkt sig at blive som os. De har tænkt sig at have nogle helt andre idéer og sprede dem ud til verden, nemlig den samme form for idéer, som USA blev grundlagt på, ikke? At vi mener, at disse sandheder må være selvindlysende, at alle har ret til ting som liv, frihed og søgen efter lykken, og man kan lave nationer, som kan fremme de interesser. Og på den måde kan man have en verden bygget på forholdet mellem nationer, som hver for sig udvikler sig og samarbejder til fælles interesse. Og det er jo, hvad Kina gør. Kina gør i princippet det, som USA oprindeligt blev skabt til at være. Derfor burde det også være naturligt, at man samarbejder, men sådan er det jo ikke. Man siger, det må bekæmpes med alle midler. Og det, som New York Times og de her andre så konkluderede, det var, de kommer ikke til at... vi tog fejl. De kommer ikke til at blive som os. Og så er næste spørgsmål, hvad gør vi så ved det? Og vi har jo set, hvad man gør ved det. Man siger, jamen Huawei skal ikke have lov til at være involveret i mobiltelefoni i USA. De skal ikke have lov til at sælge telefoner. Det siger man, det er faktisk der, man er på vej hen. Fordi så kunne de jo lytte med. Som om der ikke er nogen, der lytter med i forvejen. Det gør den vestlige, det gør britterne, det gør den amerikanske efterretningstjeneste. Ja, men det må de også godt, fordi de er jo gode. De kunne ikke finde på at bruge det her til noget skidt. Men kineserne kunne finde på at bruge det mod os, ikke sandt? Kineserne har ikke gjort nogen til noget.
I hvert fald, så kører man hele det her med Huawei og siger, derfor så skal de lukkes ude. Ligesom i et forsøg på at sige, så kan vi forhindre, at de tager det lederskab. Pointen er bare, at det er alt for sent, det løb er kørt. Altså som Huawei sagde her, når man i Danmark begynder at diskutere, om vi vil tillade at bruge deres teknologi til at bygge 5G-netværk, så siger de, take it or leave it. Hvis I ikke vil have det, så går vi andre steder hen, hvor de vil have det. Tro mig, det danske, de 5,5 million mennesker i Danmark, er ikke Huawei's største marked. Det kan sagtens overleve uden det. De har de kinesiske, så er de en stor spiller, så skal de nok klare sig. Men kig på Afrika. Lige nu så har vi, hvor mange afrikaner? 1,2 milliarder. 1,2 milliarder. Og om ganske kort tid, der er 2 milliarder afrikanere. Det er et marked. 2 milliarder, 5,5 millioner. Og det er ikke sådan, at vi kommer til at bruge de her teknologier meget mere, end afrikanerne gør. Slet ikke. De kommer til at bygge en stor del af deres økonomi på de her nye teknologier, fordi de skal ikke ind, de skal ligesom ikke, de kommer ikke til først at begynde at lægge de gamle telefonkabler og alt det der. De hopper direkte til det nyeste. Så det løb er kørt, og lige nu står man i sådan en, og det er lidt, det bliver skægt at se, hvordan det her kommer til at fortsætte, fordi vi jo allerede, man begynder allerede at have nogle problemer med hvad begrundelse skal vi så forhindre firmaer i Danmark i at købe den kinesiske teknologi? Altså, hvad, så skal vi lave en eller anden konstruktion om et eller andet. Man har samme problem jo med det, de her Nord Stream 2. Ja, ikke? Hvad skal vi så gøre? Jamen, finde på et eller andet, ikke? Og pointen er, at det holder ikke. Altså, man vil forsøge, og på et eller andet tidspunkt bliver det bare så grinagtigt, tror jeg, at man kommer til at droppe det. Det kan ikke lade sig gøre. Løbet er kørt. Kineserne er allerede kommet et sted, hvor at du ikke længere kan ignorere dem, du ikke længere kan... Altså, der var en gang, hvor du kunne sige, jamen, så holder vi der, så forhindrer vi dem i at få den her teknologi. Men al den her teknologi, hvad enten den er så officielt kinesisk, eller koreansk, eller japansk, eller amerikansk, hvor produceres den? Alt sammen produceres i Kina. Så er det bare et spørgsmål om, hvilket stempel, der bliver sat udenpå, men indmaden bliver produceret i Kina. Der er ikke en smartphone, der ikke er produceret i Kina. Det tvivler jeg faktisk på. Så løbet er i en vis forstand kørt på det. Så er spørgsmålet, kan man så intimidere dem, kan man så true dem til at lægge sig ned og makke ret, og svaret er nej. Og når man ser på Rusland, når man ser på Kina, altså den nye panik, der er i USA, som de kommer ud med i rapporter, det er, at de siger, jamen hov, vi har sovet i timen, fordi nu har der lige været alt den her snak om, at Rusland, de har bygget nogle atommissiler, som kan flyve med 10 gange lydens hastighed, og det er et problem, for dem kan man ikke skyde ned. Men så retter man så blikket mod Kina, og så siger man så, vi har ikke rigtig fulgt så meget med og snakket så meget om Kina, men de har allerede missiler, som er langt mere avancerede end de amerikanske. De har ikke så mange af dem måske, de har ikke masse, de har ikke kørt det store, men de har teknologien. Løbet er kørt. Kina og Rusland er på en lang række områder langt foran USA i dag. For USA har sovet i timen. Og så er Storbritannien og Frankrig så videre glemt det, når vi snakker om atomvåben. Det er ingenting. Altså de fleste af dem, det er nogle våben, som man byggede engang for 30 år siden. Så i den forstand kan man sige, at den her idé om, at Vesten kan fortsætte sit verdensherredømme, og at vi kan intimidere de andre til at gøre, som vi vil. Det er forbi. Det kommer ikke tilbage. Og en ting er, at Kina og Rusland ikke kommer til at indordne sig. Men det gør resten af verdens lande heller ikke. Fordi tiden er også kørt, hvor at, altså nu kan man se Sri Lanka for eksempel.
Nej, nu er det ikke Sri Lanka, kører man også Sri Lanka, men nu er det Kambodja. Så er man ved at køre en stor sag mod Kambodja. I får ikke nogen kreditter, fordi I gør ting, vi ikke kan lide. I lever ikke op til menneskerettighederne. Det er jo ligesom det samme, man siger med Filippinerne, det samme, man siger med Sri Lanka. Der er mange på den liste, ikke? Og så er der sådan nogen som Saudi-Arabien. De er vores gode venner, fordi de gør jo ikke noget forkert. Men så siger man så, jamen så får I ikke nogen kredit, og så kan I jo gå på røven. Så går Kina ind og siger, nå, jamen, så har de lige sagt, jamen vi giver et lån på 588 millioner dollar til dem, så de kan klare sig her fra 2019 til 2021, og så køber vi også lige 400.000 tons ris hvert år, og så investerer vi, og så gør vi ved. Og lige der, så får Kambodja flere investeringer fra Kina, end man kunne få fra Vesten, hvis man opførte sig godt og gjorde alt rigtigt. Fordi det er så lille, lille bitte, det som Vesten egentlig går rundt og investerer rundt omkring i verden, lige nu. Så derfor betyder det jo også, at alle de her lande, som hoppede og sprang efter Vestens pibe, de gør det ikke mere. Hvorfor skulle de det? Det er bare besvær. Og Vesten kan jo ikke levere alligevel. Hverken kan eller vil levere. Men det kan Kina. Og Kina siger, jamen, de der ting, det er interne ting, det blander vi os ikke i. Men vi ved, det ville være en god idé, hvis der blev bygget en havn her, og det er en rigtig god idé, hvis der også var en jernbanelinje, som gik fra havnen ind i landet, og som gjorde, at I kan handle med resten af verden og være en del af det globale marked. Kunne I ikke godt tænke jer det? Om vi har ikke nogen penge. Nej, men nu er det jo så heldigt, at hvis man bygger en havn, og man bygger en jernbane, så er det faktisk noget, der tjener sig selv ind. Så i løbet af 20 år, så er det hele betalt. Så hvis vi nu laver et samarbejde, ikke en statsgaranti, vi stiller krediten til rådighed, vi hjælper med at bygge det, og så om 20 år, så er det hele betalt, og så har I det. Gratis. Hvad siger I til det? Jo, lad os gøre det. Ikke? Og det gør de. Og så siger Vesten, det må I ikke. Hvorfor ikke det? Nej, fordi det gør Kina jo bare for at gøre jer afhængige. De gør os jo ikke afhængige. De giver os jo frihed. Gældskolonisme og radikalisme. Ja. Det er sådan et så. Så så derfor er det. Vesten er jo, altså eliten er helt ligesom ved siden af sig selv, hvordan skal vi håndtere det her? Ja. Og det der så selvfølgelig nok kommer til at ske, tror jeg, det er, at så er spørgsmålet, er, altså, vestlige verden, altså de folk, der sidder i institutionerne, de har ikke så mange principper. Det kan godt være, at de har været loyale mod et system, fordi det system belønnede dem. Når det bliver klart, at det system ikke længere kan være i stand til at belønne dem med noget, som er værd at have, så skifter de der som gode lejeknægte, ikke? Så går de derhen, hvor at man får lidt mere. Og hvis det er kineserne, der sidder på mere af økonomien, jamen, så er det dem, man bliver venner med. Og det er ikke den største kamel at sluge. Man har slugt meget større kameler før. Og så kan man jo håbe, det går i sådan lidt i fordragelighed. Altså lidt ligesom LaRouche sagde, at det var da Frankrig blev skabt. Jeg tror det var Charlemagne's strategi også, at i stedet for at føre krig mod alle de andre, så købte han dem i stedet for. Så gav man dem nogle lukrative fordele, som så gjorde, at de sagde, jamen så indordner vi os gerne, hvis det skal være på den måde. Og det kan kineserne også, altså ikke nødvendigvis kontanter, men i form af, hvis Frankrig beslutter sig for at samarbejde med Kina i Afrika, så er der med den franske økonomi bare boome derud. Altså han er fantastisk. Ikke? Og så falder der jo lidt af til alle de forskellige. Ikke? Det er sådan gående, jeg har lige været til en foredrag om Kina i Arktis, på Københavns Universitet, og foredragsholder, som er
assistant professor på det danske forsvarsakademi. Hun sagde, at kineserne, de vil sætte på de nu grænser områder i universet. Og hun nævnte tre. Det ene er, vi skal få, vi skal gøre noget med Arktis. Det andet er, vi skal gøre noget med områder dybt ned i oceanerne. Og så den tredje er rummet. Og hun nævnte deres mission til den mørke side. Og at der er store udfordringer alle de her steder, men at det vil bringe vores viden og vores videnskab og virkelig frem. Og det er mere, det kan sige som dag, men jeg vil bare tale den op i forbindelse med, hvad du sagde. Det andet er det her med, vi skal også være klar over, at vores program, det skal også siges, det er ikke at bygge en mur ned til Mexico og til Sydamerika, men det er at få økonomisk udvikling i gang. Og det er faktisk, at Trump-administrationen har indgået nogle aftaler med den nye præsident i Mexico for økonomisk opbygning i den sydlige del af Mexico. Og hvis Trump og USA vil takke ja til kinesernes tilbud om at gå med i den nye Silkevej, Belt og Vej-initiativ med store projekter i Central- og Sydamerika, så er det den bedste måde, at ligesom det er her i Europa, at få økonomisk opbygning i Afrika og Mellemøsten i gang som den endelige løsning. Altså, jeg vil så sige, altså, jeg synes, det er meget interessant, hvad der foregår i Mexico. Det lederskab, man har fået af den nye præsident. Fordi det er helt klart, at han har forstået, at hans fjende og hans problem er ikke Trump. Og derfor så arbejder han helt bevidst for ikke at spille med på alt det her. Altså også, man havde jo de her med de her folk, der marcherede fra Sydamerika mod den amerikanske grænse og alt det her, man kørte op, ikke? Og han forsøgte bevidst at desarmere det og sørge for, at det ikke fik lov at gøre det. Og er nu i gang med at gå ud og se på, hvordan kan vi opbygge Mexico. Altså man har haft et stort problem i Mexico med, at tyveri fra olieledningerne, altså i en enorm skala, organiseret. Fordi det er den eneste måde, folk kunne overleve på, så må de gøre det her. De vidste godt, det var forkert, men de havde jo ikke noget job. Nu tager han rundt i Mexico og siger, er vi enige om, vi holder op med det? Vi sætter militæret ind for at beskytte ledningerne, men samtidig så er jeg også godt klar over, at den eneste grund til, at I var med til at gøre det, det var, fordi I ikke havde noget job. Det er, fordi I ikke havde nogen løn. Så nu laver vi en aftale. Enten får I et job. Hvis I ikke kan få et job, så får I en pension. Alle folk skal have nok til at leve på. Og hvis de har det, så er der ingen grund til, at man går med til at stjæle, at der bliver stjålet olie fra de her olieledninger. Og det, altså, så han ved, han er på den måde meget mere aktiv end Trump er. Altså Trumps, man kan sige, Trumps politik har jo været, at jeg skal skaffe arbejdspladser. Hvordan har han så gjort det? Han har sagt, jamen så får vi Saudi-Arabien til at lægge nogle våbenkontrakter på 100 milliarder dollar. Så kan der blive produceret nogle våben i USA. Og så videre og så videre. Altså det har været på sådan en relativt, jeg vil sige, primitiv plan. Gøre noget af det gamle, eller gøre noget mere af det gamle. Og det her, så er det med infrastruktur. Jo, han snakker om, at vi skal have infrastruktur, og det er der nok også mange, der har sagt til ham. Men problemet er, at han har ingen idé om, hvordan det egentlig skal gøres, fordi det folk siger til ham, det er, jamen i dag, måden vi bygger infrastruktur på, det er ved offentlig-privat partnerskab. Det er ved, at staten skaber nogle kreditter, og så kommer private selskaber ind og bygger og bliver rige på det. Og problemet er, at på den måde får man ikke skabt infrastruktur, fordi det bliver så dyrt. Altså, og hvis man skal bygge for eksempel en jernbane i USA, så koster det 2 til 3 gange så meget. Så
som hvis man skal bygge en jernbane for eksempel i Europa, på grund af den her form for konstruktion. Altså hvis private skulle have bygget Storebæltsbroen, og skulle have drevet Storebæltsbroen som et privat selskab, så havde det været, det hele kostet mindst dobbelt så meget. Og det er problemet med Trump, at han aner jo ikke særlig meget om økonomi på den måde. Altså han er ikke særlig klog på de ting. Altså på den måde er han jo meget beslægtet med Ronald Reagan, som jo heller ikke anede særlig meget om økonomi, og det betalte USA en enorm høj pris for, og verden. Så det er jo så håbet, altså det man kan håbe på, der sker, og jeg tror, at det der er panikken lidt visse steder, det er, at jo mere Trump bliver opmærksom på, at hans fjender er dem, som til alle tider har været efter LaRouche-folkene. Og at de eneste folk, der kommer med nogle konstruktive forslag til, hvad han skal gøre for at komme ud af de problemer, han har på en lang række områder, det kommer fra LaRouche-folkene, og det jo mere, at man er bange for, at på et eller andet tidspunkt, så skal LaRouche, så vil Trump sige, at det skulle også ligegyldigt. Hvis de har så meget at være utilfreds med mig om, så skal de få noget, der rigtig kan gøre ondt. Så tager vi nogle LaRouche-folk ind, så kan vi se, hvad de så siger. Så kan de jo brokse over dem, i stedet for at brokse over mig. Det tror jeg, man er helt genuint skrækslagen over, at det kommer til at ske. Og Trump er en sådan. Altså på godt og ondt er Trump en person, som kan have gået rundt og sagt en bestemt ting i de sidste 10 år, og så finder han ud af, at det er egentlig også bedre at gøre det modsatte, og så gør han det modsatte. Og så vil han kunne stå op og sige det, og uden at blinke, og det generer ham ikke det mindste. Han har ikke det her med, om det vil være pinligt, hvis man mener noget nyt. Det har han ikke. På godt, altså, og det gør jo, at han er i den vis forstand omstillingsparat. Han kan godt gøre helt nye ting. Han er en mand af den nye tid. Er det mere, eller skal vi stoppe her? Det man så også ikke skal lade sig, altså men altså bare, pointen, jeg vil bare sige, pointen er, at det her med, fordi masser af det, Trump siger og gør, er noget værre noget. Noget værre vås. Men man skal huske på, grunden til, at han bliver angrebet, er ikke på grund af noget af alt det. Man finder på en hel masse ting, fordi det, man virkelig er bange for, det er ikke det, Trump gør forkert. Det er, hvad han kunne finde på at gøre rigtigt.